Lige midt i Danmark ligger den kønne og frodige ø Samsø. Øen er kendt for sin smukke natur og sin spændende historie og sine tidlige kartofler. Beliggenheden giver Samsø et helt specielt mildt klima til dyrkning af tidlige, velsmagende kartofler. Så snart frosten er gået af jorden, lægges de spirede kartofler i den frodige muld, og i sol og regn og varme gror kartoflerne sig hurtigt store. Høsten er allerede i gang. Nu skal jeg fortælle jer, hvordan I skal bage af med at behage nøg samsekartofler. Først putter vi dem i en spand og kommer vand ved. Så skrubber vi dem med et borst. Eller også skraber dem med et kniv. Skinneskov. Så kommer vi dem i en gryde. Og hælde koge vand på. Og lidt salt ved. Hvor længe de skal koge, det vi er endt. Men de skal koge, til de er koget. Så prøver vi med et strikkepind, om de er koget, heller også med sådan en gammel trækriner og gaffel. Den her er forresten efter min mor. Nøg samsekartofler, de smager godt til sild og til kølistil. Kartoflerne de kan købes både løs og i pose. Posen den ser sådan her ud, og den er konstrueret sådan på forsiden, at livs indtrænger igennem, så kartoflerne de bliver grønne. Men vender vi posen om, så kan vi nemt se kartofler. De her kartofler skulle gerne komme ind med sild til gode, så derfor sender vi dem rundt i hele landet med vores vognmænd, og de kommer med færgen, og de sejler flere gange om dagen.